Grænserne for, hvor små ting vi kan arbejde med, rykker sig hele tiden. Når noget bliver virkelig småt, og vi når helt ned i det bitte små i nanoskala, åbner der sig et helt univers af nye muligheder. Men lad os lige se på, hvor småt nano egentlig er. En nanometer er 100.000 gange mindre end diameteren på et almindeligt hår. Når vi kommer ned i så små størrelser, opfører verden sig anderledes. Andre kræfter er på spil og bliver afgørende end dem, vi kender fra den verden, vi kan se og føle. I nanoverdenen er f.eks. tyngdekraften mindre vigtig end kvantemekanikken. Det er fysiske kræfter, vi ikke umiddelbart mærker i vores dagligdag, men når vi arbejder på nanoskala, bestemmer kvantemekanikken nye egenskaber for materialerne. Nanoteknologien giver os muligheder, som de fleste af os ikke rigtig har forstået omfanget af. Den vil gribe ind i vores liv, i den teknologi, vi omgiver os med, og de produkter, vi skaber. Den vil revolutionere lægevidenskaben, og selv i rumforskningen og undersøgelsen af det uendelige univers, sætter de små tings videnskab dagsordenen. Teknologi har siden computerens opfindelse handlet om at presse mere og mere teknologisk ydekraft ned på mindre og mindre plads. De seneste 50 år er computerchippens ydeevne blevet fordoblet, og prisen halveret cirka hvert andet år. Det forårsagde Gordon Moore i hvad der senere er blevet til Moores lov. Der er for eksempel mere computerkraft i en simpel regnmaskine, end der var i de skabstore computere, man brugte til de første månelandinger i 60'erne. Og nu er vi nået til et punkt, hvor vi kan lave transistorer, altså computerchips, der er 7 nanometer. Det vil sige, der kan ligge ca. 14.000 computerchips på diameteren af et enkelt hår. Det betyder, at vi kan forvente, at fremtidens computere som smartphones og lignende hele tiden vil blive mindre og mindre og mere og mere kraftfulde. Når noget bliver så småt, kan teknologien blive biologisk. Det får stor betydning inden for lægevidenskaben i form af nanomedicin og måden, vi tester og diagnostiserer på. Nanovidenskab er i princippet en måleenhed, ikke en videnskabelig disciplin som fysik, biologi eller kemi. Og derfor er nanovidenskab tværfagligt. Inden for et utal af fagdiscipliner undersøger man de nye muligheder, de små tings videnskab giver os. Teknologien og forskningen skubber hele tiden til grænserne. Og nanoforskerne arbejder på at flytte de grænser yderligere. De små tings videnskab vil give os adgang til en verden, hvor vi skal vende os til, at andre fysiske love er vigtige, og det baner vejen for teknologiske revolutioner.